Reality-fjernsyn har gået sin sejrsgang over hele verden. Desværre har genren udviklet sig til noget, der ikke rigtig har med virkeligheden at gøre. Nu er det primært unge uden selvindsigt, der bliver placeret i en jungle med en kasse Bacardi Breezer. Det skal de selvfølgelig have lov til. Sådan er det med ungdommen. Om det så er godt fjernsyn, det ved jeg ikke. Men noget af det første reality, man kunne se i Danmark, var af en helt anden kaliber. Mange vil nok kunne huske serien Dalgaards Tivoli. En fantastisk fortælling om et omrejsende Tivoli med Leif Dalgaard i front. Det er efterhånden 20 år siden serien blev sendt, og verden har ændret sig. Spørgsmålet er, hvordan har den så ændret sig for Leif Dalgaard? Det skal vi se nu. Det der slanger og vandkoblinger og skiværk, der ligger flyer ude, det ligner bombe lukker. Lad være med at tage hjem på grund af det, Raimund. Ja, skidt med det. Vi mangler sgu alligevel 3-4 stykker, så det er helt fra. 4 eller 5. Jamen, jeg her så Leif Dalgaard. Og jeg er altså desværre blevet en 74, så 10 går. Vi er jo ude på Kornhøj Kro, hvor de holder sommersøndag. Så det er sådan et sted, hvor vi skal være her 13 søndag i træk. Jo. Jeg har jo pølser herude, og jeg har popcorn, og jeg har candyfloss. Og så er jeg pandekage og tyrosen herude. Altså, det er jo ikke det store tvivl mere, ikke også? Men der er lidt pjatværk, sådan en lille karusel og sådan lidt pjat. Men ellers så er det sgu droppet helt ned. Nu er vi også lige ved at være klar. Skal vi sætte strøm ud i den børnekarusel der, vi kan på den i gang også. Jeg lægger lige en kabel her, hvor der er snukket kommet støt. Har du skruetrækker med, så lige den der, du ved, den har stået og fået vand igen. Det er fordi, den har lagt det ind, der på i alt det fugt. I stedet fordi, I putter den op ad vejen. Altså, jeg er ikke en baby. Det skal du bare se. Sadness drowns in tears of... Det er jo tigerne. Vi røg jo i krisetiger ligesom alle andre i hele Danmark. Så blev vi enige om, at ved du hvad, tallene de blev røget og røget, så kunne vi lige så godt forholde til, mens lejen var god, så ikke kom nogen og fortalte os, vi skulle holde jo. Derfor så dropper vi ned, og så kører vi med det, der er nu her. Det var frygteligt, men det kan jo ikke hjælpe noget. Livet skal jo gå videre. Det er jo nok hårdest ved mig. Det er jo hele mit liv, ikke? Og der skulle du så lige tage beslutningen om, at nu skulle det altså have en ende. Du skulle ikke ud med det mere. Skal du have noget, ven? Skal du have noget? Han er gået i øjeblikket. Hvad? Ja, han er gået i øjeblikket. Er det mig? Er det dig? Ja, det kan ikke blive ringere. Så må du sgu da der komme ind. Jeg skulle lige have en pind. Vi havde 40 mand, der besluttede, og nu har vi ingen. Så det er sgu nu en omvæltning. Du skal bare have 20 kroner ved dem, og så trykker du på den der grønne kontakt. Når så lige kører de omkring en par minutter, så slår du igen, for ellers bliver de syge. Det er 40 kroner. Nu klarer vi os med venner og bekendte. Der er han med hans egen der, den der krammermarkerbo i der. Ikke? Så hans kone, hun hjælper mig så i tombolaen. Og så min kammerat, han hjælper mig med at sælge pølser. Og så passer jeg så den her over. Der går en rundt der roer jeg derinde i din butik. Der kommer jo masser af veteranbiler her. Ja, der er kommet lidt, ja. Men det er også kun lidt, der kommer nogle biler, så kommer der også nogle mennesker. Succes afhænger jo sådan set af, at der kommer nogle mennesker, der er noget at kigge på. Vi håber på, at der kommer mange. Hvis du så med i går, så du også første del af indslaget om Leif Dalgaard. For 20 år siden fulgte DR i hælene på Dalgaards Tivoli. Det blev noget af det første danske reality-tv. En mesterlig programrække, der stadig tiltrækker nye seere. Siden er reality-genren slået bredt igennem med én væsentlig forskel. Hvor vi så et udsnit af en reel virkelighed i programmerne om familien Dalgaard, så har reality efterhånden lige så meget med virkeligheden at gøre, som valgløfter har med, hvad politikerne rent faktisk har tænkt sig at gøre. Det er da underholdende nok, men fuldstændig ubrugeligt.
Men nu skal vi igen besøge den tidligere Tivoli-konge, Leif Dalgaard. De der slanger og vandkoblinger og skiværk, der ligger flyer ude, det ligner bombelukker. Lad være med at tage hjem på grund af det, Reimer. Ja, skidt med det. Vi mangler sgu alligevel 3-4 stykker, så det er helt foran os. 4 eller 5. Jamen, jeg hedder så Leif Dalgaard, og jeg er altså desværre blevet 74. Vi er jo ude på Grønhøj Kro, hvor de holder sommersøndag. Altså, det er jo ikke det store Tivoli mere, ikke også? Men her er det pjatværk, sådan en lille karusel og sådan et pjat. Hus opdrejt, ja. Selvfølgelig Morten Krog, og derefter så bliver der herlig harmonikas musik med Salling-duoen. Det er sådan et Morten Krog-museum, der er derinde. Og så det er jo automobiludstilling. Der kommer jo masser af veteranbiler her. Succesen afhænger jo sådan set af, at der kommer nogle mennesker, der er noget at kigge på. Så er det også til os ligesom at få dem til at betale for os. Fra hver 35 tivoliere i Danmark, så er der til 4 tilbage. Så det er gået den forkerte vej. Jeg tror, det er tieren, der gør, at det ligesom bakker lidt ud. De unge mennesker i dag vil vel have større oplevelser og sådan noget. De skal være så store og så voldsomme, og der kan vi ikke være omrejsen til. Vi kan ikke være med til det, fordi at, det tager altid for lang tid at flytte der sådan noget. Det, der irriterer mig mest, det er bare, at jeg troede på, at når jeg blev en gammel mand, så kunne jeg måske komme med nogle af mine kollegaer og sådan noget. Men jeg må indrømme, det kniver. Jeg må nok have været et dumt svin, dengang jeg selv var tvivl i ejer. Siden de holder mig ude. Goddag. Goddag. Kan du kigge mig? Ja. Vi har jo en uge mere. Nå, det er I ikke. Nå. Det gik jeg ikke længere. Det gik ikke længere. Nej. Nej. Jeg har simpelthen holdt det. Nej. Men ellers så går det godt nok. Ja. Det går godt nok. Ja, fandme ja. Ja. Jamen, vi er nødt til at kæmpe videre. Ja, det kan hjælpe noget. Sådan er det sgu. Det er, ja. Det er en, der også har haft med Tivoli at gøre. Og det er jo så, at jeg skal se, så må hun holde på grund af manden, han har mistet en ben. Det må jo være selveste Leif Dalgaard. Ja, det må det være. Der er jeg ikke ramt helt forkert. Må jeg ikke lige få et billede af det? Og så pyt da. Værsgo. Hvad skal den næste have? En soft ice. Bare en mild soft ice. Der er stadigvæk noget at lave, jo. Og mine børn, det er jo sådan set dem, der ejer Dalgaard, Sivle, Marianne og så Palle. Hvis man skal være ærlig, så gør de vel for min skyld. Og det gør det sådan set også, fordi jeg kan ikke undvære det. For mig er det jo livsstil. Og som de siger børnene, siger, vi må hellere holde ham i gang, den gamle, for ellers dør han fandme for os. Jamen det siger jeg hver gang, nogen de siger til på pension, så siger jeg, husk nu at finde noget at give dig til. For der er mange, der siger til mig, hvornår holder du? Så siger det gør jeg, når jeg er inde i den der hvide bygning henne ved rundkørselen. Så siger det, hvad er det for en bygning? Ja, det er den med sådan en høj tårn på. Jeg er jo indstillet sådan, jeg kan jo ikke undvære det. Jeg dør fandme, hvis jeg kommer hjem og sætter hjem i sofaen.